lukket? Ja, vi digitaliserer hele samlingen, så du kan se det på internettet. Alt bliver digitaliseret. Vi er også ved Bob Dylan og det der? Vi tømmer alt og kører det på fjernlager. Nå, okay. Så kan du med et enkelt klik se alt på internettet. Ja, selvom jeg bor i Grønland. Jamen, det er jo også det er jo ingen forskel på. Nej, der er der også internet. Hvad så er der så åbent? Nej, vi tømmer det, bygninger bliver solgt. Men ved du... Nej, hele Statens Museum, bliver den solgt? Ja, det bliver en eller anden rigmandsbolig, eller ja, det bliver et eller andet. Der er ikke noget, der hedder Statens Museum for Kunst? Nej, det lukker ned. Det bliver på internettet kun. Det er jo meget smart, og det er tilgængeligt for alle. Jamen, så kan man ikke gå hen og se. Der er også noget rart ved at se et billede og sådan. Det er da smartere at klikke på internettet. Synes du ikke det? Nej. Men vi har problemer med plads, så vi har en masse, hvis du lige kommer med her, vi har en masse malerier, vi ikke har plads til, så... Og der er altså nogle af dem, det er en Anna Anker, det her. Den gamle dame ved ilden. Så tag den med. Hvad mener du om det? Kan man bare tage det? Ja, for vi har ikke plads til det hele. Er det rigtig maleri? Jamen, det er rigtig maleri, det er skæringsmaler, ja. Anna Anker? Ja. Nej. Jamen, jo. Du er ikke rigtig klog. Jamen, tak for det. Jamen, det er fint. Tak skal du have. Ja, ha' det godt. Ja. Jeg skal lige fortælle en ting. Faktisk er det skjult kamera, men alt bliver digitaliseret på museet, og det er heller ikke en anden anker. Så vi er åbent. Jeg håber, vi må bruge det på hjemmesiden. Ja, det må du godt. Ja, tak skal du have. Jeg kan ikke forstå det der. Altså, jeg håber, jeg sagde det skarpt, fordi man skal da se billeder på billedet. Selvfølgelig skal og man kan ikke lukke Statens Museum for Kunst. Nej, det gør vi heller ikke. Nu er jeg udsat for det. Ja, tak for det. Ja, jeg kan ikke forstå det. Men det er lukket. Nej, der er åbent, som det plejer. Ha' det godt. Ja, tak i lige måde. Statens Museum for Kunst giver dig nye kunstoplevelser på nettet. Klik ind på smk.dk og oplev kunsten, når det passer dig, hvor det passer dig. Men bare rolig, vi udstiller stadig den ægte vare.